Let's go to South America. Yeah. Where are you? So South America. Lumubog yung barko na ito. Wow! Ay, iklip! Tursk. Very faint. Tursk, bunny. Very faint. Okay, you can hide here. Now is your party. Er det ikke dig? Jeg tror, han kan rejse dem, hvis der er nogen, der vil gøre ham for træt. Ja, ja. Så kan han blive til en pindsvinefisk. Ay, de har nogen en ekstra kæbe med bil i. Kan du se den? En ekstra kæbe med bil. Welcome to South Africa. Oh my God! Funny, but it is still in dinosaur. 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 Tilapia. Was it in the circle? Yeah, there are a dinosaur. Then a pirate fisk. Prøv at se om det virker med undervandskamera. Oh.
Laki-laki mo. So, we are here in South America. Say hi to Sander. Okay, altså det er lidt mere end menneske. Jeg ved ikke, om de der kan, der er nogen, der er endnu større. Men det betyder stadig, at når man er omtrent, så kan man lige... Three eyes. They have three eyes. Ja. Det er for ret smart. Ja, du vil gerne ned, men du må ikke gå hen til dem. Ja, det går ikke. Han er ikke mange ægger. Nej, han er ikke mange for noget endnu. Så hvis de sådan skal tro, så kan de lige pisse med halen. Ja. Den slår simpelthen. Det kan den. Ja. Men det kan godt være, at han er nede for lige at følge lidt efter den dame her. Jo, det kunne godt være. Åh, prøv at se, han går så lækker nu, tænker jeg lidt. Ja. Det der, han laver med hovedet. Puster han op i den der... Ja. Kom med det. Han er da også ualmindeligt flot. Jeg tror, han er med øje på maden derinde. Prøv at se, vi tager alt det her. Alt det her lækre salat, ja. Så bider de det i stykker. Ja. Så tager de det hele vejen ned under jorden, ned til deres dronning. Okay. De er virkelig bare arbejde. De hedder bladskærmer. Tapos yung mga langgam na yan or ants. De skal aflevere... Ja, de skal aflevere... Dadalhin nila sa kanilang... Grasya to their dronning. Na, nasa ilalim ng lupa. Bali, mahaba yan. So, may, yung dulo niya, may amsha. Parang pie. Papunta yun sa ilalim ng lupa. Wait lang. I will show you. Uh-huh. Yan siya. Ay, si Sander, krokodil lang. Da, Tony. Lane daik na okay di kan hap. Pwede mo pagdila. Etya. Pwede ko pagdila. Bani han kan up. Kasi din mo ko pagdila. Kasi ko bani. Wow. Disya dumuri ki kam sit po. Den siger en menneske smag, ja. Det er mange, det er også under. Skal du se det? Ja. So we are here in South America. Se, han sover. Han kan høre os. Amazonas.
Ready? Can crawl the apple boom. Yeah, also hanging bridge there or what? Still big nil here first. Look at me! Look at me! So, paakyat tayo ng hanging bridge. It's a little bit nakakatakot. We are here on the top of the world. Can you see them? To Bowlin, come on, look at the film yet, man. Huh? So low. I met the big city, the 10th because it's the loose, the real thing, eh? So, lalakad tayo sa Hanging Bridge! Hanging Bridge! May! Bunny! We are in the Hanging Bridge! Sobrang init dito. You need to be careful. Careful. Yes, it's called the orange pool. Wow. And it's a floor. Hey. Doon kami umakyat kanina. Er det en ostrich? Det er ikke rigtig stort, så det er ikke en emuer. Hvor er... ja, der. Hyene. Hej, Nandu.